Så er vi tilbage igen, så er den gal igen. Jeg vil ramme mønt, jeg vil stable, den tæller ikke dag. Jeg gør det bare, det er usædvanligt. Ligger kun det hovedsageligt. Alt det andet fisk, det dropper vi. Jeg gør ikke fjolleri, jeg er seriøs nu. 2,0 den fornøse. Det ligner du har set et spøgse. Og det er lige før det passer, jeg spøser. Jeg kan spørge kun ud om natten. Jeg gør hvad der passer mig, ikke nogen der standser mig. Pigerne danser bare, jeg følger strøm. Godmorgen. Godmorgen. Vi har begge til hvid trøje på. Ja, vi matcher. Status er... Hvad? Status er, at jeg er lidt syg. Jeg er blevet syg efter Roskilde Festival, cirka. Eller cirka, jeg ved ikke. Vi skal til Spanien i dag. Ja. Vi har begge været på Roskilde Festival, og i lørdags, den sidste dag på Ros, der spillede Noah Carter klokken 1:15 om natten. Det var rigtig koldt om natten, og jeg havde fået noget øl på mine bukser og ned i mine sko, så mine fødder var også iskolde. Og så gik jeg rundt i det i 3 timer, tror jeg. Og så er min kæreste blevet skadet. På Roskilde. Jeg har simpelthen ikke rigtig sådan sovet ordentligt igennem, hverken i nat eller i går nat. Så jeg er lidt smadret, og det er fucking irriterende, fordi jeg har virkelig set meget frem til den her ferie, og de her videoer, vi skal lave på ferien. Men lad os håbe, jeg får det bedre i løbet af dagen i dag. Vi rejser i dag cirka kl. 14:30. Vi boarder kl. 14, men vi flyver 14:30. Så ja, jeg håber, I vil følge med. Og smid et like hernede, hvis I glæder jer til at se vores ferie på Mallorca. Ved du, hvad vi skal have købt? Sådan en, så man kan mærke, eller se, hvor meget den vejer. Så har jeg skulle pakke en kuffert. Det tog bare en hel dag og en morgen. Så er vi på vej ud af døren. Så Johannes lige over at smide noget skrald ud. Vi skal jo være væk i 9 dage, så man har jo lige tømt køleskabet og sådan lidt. Så når man kommer hjem, så er der ikke noget, der er muggent. Tænk, at om 8 timer, der er vi i Spanien. Er du klar til Spanien? Ja. Yeah. Nej. Tror du følte sådan lidt kold gennem årene? Kunne ikke tøse op, det fra os, jeg forstår ikke. Du forventer, det er mig, der skal ændres. Wow, hvor er jeg heldig! Ja, man. Wow! Wow! Det er stemt! Outside. Big stepper. Så er vi hjemme hos Seb. Kom her, Seb. Jeg vil bare lige sige, at jeg har opgraderet vores rejse en lille bitte smule, så vi har fast track i dag. Nå, sygt. Fuck, hvor stiler det. Er det ikke luksus? Det skulle du fucking lægge. Nu snakker jeg også med mor om det i går. Der er jo nok ikke så mange derude lige nu. Nej, det tror jeg ikke. Ej, hvor fedt. Er det ikke luksus? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det før. Nej. Vi har fast track. Jeg har track. aldrig prøvet det før. Jeg synes, det er fucking stilet. Jeg gider gerne prøve det. Ja? Ja. I dag? Ja. Fast track. Fast track! Du ved, Hvad forventer de? Hvad forventer de? Vi har fast track. Anton Vesterling. Hvordan er det, din kasket sidder derovre? Så får den varm. Det er sådan, at det er mye stil. Johannes, du er den mest stilet, jeg har. Ja. Du er trendsetteren. Præcis, bror. Du ved det. Hvad forventer de? Okay, slap af. Nu, skal vi i gang, eller gænge, eller gunge? Gæng god gang. Du vil dø for at løbe fra. Jeg forstår ikke, det er så svært at tage. Uden du er helt fucked. Det er som om, at du altid kvæler. Ordene bag dine læber. Shut down Spanien. Ej. Ring alarm. Ud for øen. Ring alarm. Ting alarm. Hold balance. Shut down business. Stay, jeg elsker dig. Stay hydrated. Vi skal lige bunden, vi skal ind i security nu. Fast track. Okay. Kan du hjælpe? Nej. Giv mig bundshatten. Ja. Med bundsavl og bund. Ej, jeg er også syg. Det var rigtig godt, du ikke tog en tår af det. Hvad synes værste, jeg Hvad synes du om Channel Freestyle? Ja, den er også dårlig.
Den er også dårlig. Vi ses, når vi skal have noget mad. Vi ses derinde. Hallo, vi skal lægge den der touchdown. Lad os lige fortælle om vores oplevelse indtil videre. Ja, det er magisk. 20 minutter, og vi er inde. Næste gang kommer jeg en halv time før. Ja. En halv time før, så tager jeg den her. What? Det er Jono. De andre. De er sindssygt. Hvad koster den? Det er helt sygt at købe Fast Track. Helt ærligt, næste gang, at nogle af jer har booket ferie eller noget, ikke? Så please, køb Fast Track og prøv det selv. Vi havde en helt afdeling for os selv. Der var en ud over os. Det tog ikke engang 5 minutter at komme igennem, så kan vi se. Nu skal vi finde nogle snacks. Og et toilet. Og et toilet. Ja. En god film. Det var i Skud Sønder. Det var det Søndergaard, der sagde jetpack joyride og sådan noget. Og så sådan, what, det er nostalgi det der. Kan man godt spille det offline? Ja. Og det skal jeg downloade til. Jeg gør for at sørge for, at det ikke gentages. Når du gør det igen og igen. Alt hvad du gør, går imod hvad der er inde bag. Bygger på, og du falder igennem. Som at du kan ikke gå under for ændring. Den her uvidsthed slår mig ihjel. Fortæl mig, hvor ender det hen. En lille update. Klokken er, de her svin, den er 20 minutter over 4. Er den god? 10 ud af 10. Mener du det? Ej, seriøst, I skal smage gulerodskagen, der er på Joe in the Juice. Skud ud. Nej, så. Jeg var strømmer på det. Hvorfor gør man det faktisk ikke bare? Hvorfor gør man det ikke? Hvorfor er det ikke en ting? Nej, det forstår jeg. Klammer man også buschaufføren? Fuck, vi har fået købt lækre ting. Ja, det tror jeg bliver godt det der. Det bliver sindssygt det her. Churros og det hele. Det er sindssygt. Vi har købt churros, sikkert. Churros. Sandwich. Is. Frisk. Fri. Vi er nu kommet frem til huset, og vi har været ude at handle, og nu sætter vi alle varerne på plads. Vi har virkelig handlet rigtig meget ind. Ej. Ja. Go. Men jeg tænkte lige, vi ville smage de her salt and vinegar chips, fordi vi alle tre elsker salt and vinegar. Wow. Nej? Prøv den der. Det er god Chili og lime. Og nu skal jeg have. Det er så stærk er den ikke. Overhovedet ikke. Altså, Ja, de er gode, de her. De er gode. Er vi på? Er de på? De er gode, de her. Pringles sådan lidt er bedre. Og den her senere. Nej, er det så stærke? Jeg ved ikke. Nå, ej, jeg synes vinegar her. Der er lugten, det går lige i hornet. Altså, du elsker det. Du elsker det. I går jeg siger til Ej, dejlig vinkel. Jeg siger til mig. Ikke syg? Ja. Er det alle filmer, eller hvad? Ja, samballer.
Det er det, jeg lige så. Jeg kunne jo så ikke finde dit hoved. Hej. Klokken har 12. Vi har lige set et afsnit Bachelorette. Hvad sker der, Maj? Er du... Hvad fuck laver du, mig? Gyser. Det var en gyser. Det var det sygeste, det der skete der. Nikolaj, jeg håber, du har fået det bedre. Og Skud til Nikolaj, ærligt. Ja, skud. Jeg forstår virkelig godt, at det gør ondt. Jeg forstår din reaktion, jeg forstår alt, hvad du siger, jeg forstår alt. Nej, tusind tak for at I har set med. Jeg håber, I synes, det var fedt at følge med i vores tur over til Spanien. Glæder jer til de andre videoer, der kommer en del. Hvad er det ham, Grandy, han er gang i? Grandy Exit-kursen, gå ind og lyt. Bang. Link i beskrivelsen. Højre. Har set, du har ringet med brormand, jeg skal lige i vandet. Nu er det helt orange. Og vi giver dem ikke en chance. For det er helt orange. Tak fordi I har set med. Efter vi har lavet en touchdown, så ses næste video. Adios. Fly ud af landet, bror, men drisen er lige landet. Har set, du har ringet, men skal lige hurtigt i vandet. Håndled et par 100 stærke. Jeg tvivler på, at det går ubemærket. Den her energi, bror, den er ud af verden.